indrette den her lejlighed. Hvad er det her for noget? Hun overfælder mig. Pinterest. Glittervase. Ja, den her med. Den føler jeg, at så går det. Hej alle sammen, og rigtig velkommen til den her video her, og velkommen tilbage til min kanal. I dag har jeg en mega spændende video til jer, fordi at jeg er teamet op med Desenio, og jeg er lige pt. I Christians lejlighed i USA. Og det betyder selvfølgelig først og fremmest, at den her video her selvfølgelig er sponsoreret og betalt af Desenio, men det betyder også, at vi i dag skal indrette den her lejlighed. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Som I kan se, så er der ikke rigtig noget på væggen her sådan overhovedet. Så derfor skal der selvfølgelig en masse fine billeder og så videre op og hænge, hvilket jeg glæder mig mega meget til. Det har fået en kæmpe pakke lige der, som er fra Desenio, som indeholder en masse forskellige rammer og plakater, og jeg ved ikke hvad, og jeg har fået helt lov til selv at vælge det hele, så nu vil vi se, om Christian han kommer til at kunne lide det. Men i hvert fald, så er det mega nice, at vi egentlig sådan skal have lidt styr på hans lejlighed også, ligesom få indrettet den lidt med nogle fine billeder, og så har jeg også lidt værd, at jeg sådan tænker, at vi skal sådan pynte lejligheden med, og så skal vi også bare have ryddet sådan en lille bitte smule op her rundt omkring. Og når vi begynder at hænge nogle billeder op for Desenio, så har jeg selvfølgelig også en rabatkode til jer her lidt senere i videoen. Og for første gang nogensinde kommer den her rabatkode så til at give jer 10% på rammer også, hvilket er så nice. Der er aldrig sådan noget rabat på rammer for Desenio før. Jeg synes personligt selv, at deres guldrammer er de flotteste rammer, de har. Det er også som jeg har bestilt nu her. Alba har selvfølgelig også i dag til at hjælpe. Hun er nok bare lidt træt. Alba vil bare gerne lige putte lidt. Prøv at se her. Så kommer poten lige ned igen. Yes. Men nu ved jeg slet ikke, hvor meget jeg faktisk sidst har set af, hvad den her lejlighed den ser ud, eller om jeg overhovedet sådan rigtig har vist jer selve lejligheden her. Men jeg kan lige vise jer sådan, hvordan det lige ser ud, så kan I sådan, hvordan det hele ser ud, før vi begynder at lave noget. Lige nu ser det egentlig bare sådan her ud, sådan et lille overview af sådan det hele, der lige er herinde. Herover er the kitchen, og herover er der en reol, som vi virkelig skal have styr på i dag, fordi den er så rodet, og jeg kan ikke overskue mere. Og her på køkkenbordet har jeg sat nogle ting op, som jeg har fundet i en butik, der hedder Home Goods, sådan som jeg tænker, at vi kan pynte lidt op med. Der er nogle fake blomster. De har sindssygt mange flotte sådan fake blomster herover. Og selvom jeg elsker ægte blomster, så føler jeg bare lidt en win. Vi har faktisk også nogle ægte solsikker her, fordi det er min yndlingsblomst. Vi har også nogle fake solsikker, så sådan, der er godt med fake blomster herinde. Og det er perfekt. Vi har sådan en solsikke olie her, jeg har købt, som vi skal have i brug. Og så skal vi have fyldt noget salt og peber i dem her også faktisk, fordi de er sådan nogle små søde nogle. Ellers så er der sådan lidt af hvert, jeg har købt nogle små ananas servier der selvfølgelig. Der er nogle duftpinde, der er nogle, det her er faktisk nogle cookies, som jeg tænker skal i den her oppe. Og så skal jeg have noget kaffe i den der også. Fordi jeg har vanvittigt meget kaffe stående sådan her i sådan nogle poser. Og så har jeg egentlig bare sådan nogle, man kan putte på bordet, I ved, sådan nogle til at putte under en kop. Og så sådan en lille bakke her, jeg tænker, vi skal finde ud af noget med. Så er der sådan en stuen herovre, som er nok er det, vi kommer til at fokusere mest på. Jeg tænker, vi skal lave sådan en billedvæg herover over sofaen. Og ellers så har vi sådan et forskellige flere fake planter. Jeg har købt den her fake citrontræ i går, hvilket er fedt, fordi jeg vil aldrig kunne noget passe på et ordentligt sådan citrontræ, så det er bare fedt, det er fake. Så holder det også forever. Men lige for at komme tilbage til stuen, ser det selvfølgelig ikke sådan her ud normalt. Der ligger jo alle de her ting på gulvet. Det er det bare nogle ting, jeg lige har lagt frem nu her, fordi det er nogle ting, jeg tænker, vi skal pynte med. Og så har jeg en kæmpe ordre her, jeg har lavet fra H&M Home, som jeg tænker, vi skal unboxe, og så skal vi også pynte nogle af de ting, der er der. Der er nogle forskellige vaser og sådan lidt af hvert også. Og ellers er den her puff her, det er Albers nye yndlingsting, som jeg for nylig har købt. Det er meget godt, det er fordi den her sofa er jo sådan egentlig ret lille, og den tror jeg slet ikke, I har set endnu, men det er en sofa, som jeg har købt til Christian faktisk, som er fra Urban Outfitters, som jeg synes er møj flot. Der skal bare lige skifte lidt ud af de her puder her, fordi sådan, det hele er lidt for vidt lige nu, synes jeg. Og så er det bare godt at have sådan en lille puff her, så kan man lige lægge benene op på, når man ikke har sådan en lille chaiselong, eller hvad man kalder det. Ikke også, Abba? Så der er altså nok at komme i gang med, tænker jeg lige umiddelbart, men jeg tænker egentlig bare lige nu, at jeg vil åbne min pakke for disse nye, og så ligesom få sat nogle af billederne ind i rammerne. Nu. Min status er egentlig, at vi har fået pakket alle rammer ud og sat alle billeder i rammerne og sådan ting. I kan nok se, at der står noget her bag ved mig. Det er den billedvæg, som vi skal op og hænge her over sofaen. Men inden vi lige går i gang med at hænge alle billederne op, så tænkte vi lige, at vi skulle have noget frokost. Og så skal vi også se Formel 1. Hej, Jeppe. Hej. Bare lidt. Hvad skal du nu? Jeg skal hænge det her billede op. Vi hænger billedet op nu. Laver en lille fin billedvæg. Bye.
vores billedvæg her simpelthen færdig. Jeg synes, den er blevet så smuk. Sådan, den er mega farverig, som præcis som jeg elsker det. Og sådan, den giver bare sådan en god og dejlig sådan vibe. Og sådan, det er rart at være herinde nu. Sådan, det giver virkelig sådan, så meget liv til ens vægge, når man får sådan billeder op at hænge, synes jeg. Og jeg tænkte forresten også, at jeg skulle dele min rabatkode med jer nok, som jo selvfølgelig står lige her på skærmen, som giver et vist antal rabat, og som også giver de her 10% rabat på rammer. Jeg skal bare lige gøre opmærksom på, at det ikke gælder på udvalgte plakater. Men i hvert fald så er jeg mega tilfreds med resultatet af vores billedvæg. Jeg synes virkelig, det er blevet flot. Og sådan, der er kommet mange farver ind i Christians hjem. Nu har sådan lidt gul og sådan lidt af hvert. Det her er et gult tæppe og sådan meget lys gult. Jeg elsker jo sådan set bare farver, og jeg føler bare sådan, at det gør en glad. Og Christian er heldigvis også mega tilfreds med de her billeder, og synes, de er mega flotte. Og sådan, at det giver en god vibe og en god stemning. Og det er jo sådan ret vigtigt, at man føler, at det er ens hjem i hvert fald. Nu er jeg selv typen, som er ret meget hjemme. Jeg ved, at jeg jo arbejder hjemme, og jeg kan bare generelt godt lide at være alene og være hjemme og være i mit eget selskab. Så derfor er det sådan virkelig vigtigt for mig, at sådan, når jeg er hjemme, så er det rart at være her. Ikke sagt med det, der jeg mener hjemme, så det er ikke sagt, at jeg bor her i USA, for det gør jeg ikke. Men jeg har rimelig meget sådan efterhånden, og sådan mig og Christian føler bare sådan lidt, at sådan, så har vi lidt hjem i Danmark sammen, og så har vi lidt hjem herovre sammen også på en eller anden måde. Og så skal det bare være rart for os begge to at være sådan begge steder. Men ja, det her er egentlig bare sådan the final result af det herovre. Vi har et kæmpe stort tæppe her også, som er fra IKEA, og vi mangler akut et sofabord. Vi har ikke noget endnu, men jeg har tænkt sygt meget over det, og jeg synes, det kunne være så pænt at have det samme sofabord, som jeg har derhjemme, bare i gult. Og tog det eller ej, men jeg har sgu fået Christian med på ideen. Så prøv lige at forestille jer, at der her står sådan et gult flise klinkeagtigt bord sådan i sofabord. Det kunne være så pænt. Og jeg prøver lige at redigere det ind sådan her. Jeg ved ikke, om det står der nu, men det kan være, at I kan se sådan et bord, der står her på, på en eller anden måde. Tænker lige hurtigt, at jeg smider puffen tilbage her, så man har noget at smide benene op på, skulle jeg til at sige. Den plejer faktisk at stå herovre i den anden side, så det var helt mærkeligt, den lige stod der. Og så er det jo faktisk sådan, at vi har et lille midlertidigt sofabord her, som egentlig bare er et haveagtigt bord, hvor der sådan lige er sådan en lille bakke ovenpå, jeg har sat her. Så det er lige vores lille midlertidige bord, og det står egentlig ude på altanen normalt, men det bruger vi lige nu. Nu startede aircondition lige, det ved jeg ikke, om I kan høre. Men det her er i hvert fald lige den midlertidige løsning, så det ser egentlig lidt cute ud på en eller anden måde, men vi skal have et større sofabord, det går ikke med det her. Lige nu har jeg bare lige sådan en fake plante stående her på, så har jeg en bog liggende her, som jeg tænker, jeg skal læse nu her til sommer. Der er vist tre forskellige bøger i den her saga, som jeg tænker, jeg skal prøve at læse alle sammen den her sommer. Og så har jeg også bare lige min telefon liggende, men det kan være, at jeg lige skal pynte det op og også gøre det lidt pænt, bare lige for nu. Og så ellers er det egentlig bare færdig herovre i stuen. Jeg fandt de der lyser, jeg på et tidspunkt har købt i Target, så det tænker jeg, at jeg vil stille her på bordet, for jeg synes, det giver sådan en fin lille vibe. Vi skal lige noget der, så nu jeg skal til at tage skraldet ud. Og så vil jeg samtidig lige dele noget sjovt med jer, fordi I kan se, at den her pose er white. Det er bare en skraldepose, jeg ved det godt. Men det er fordi, der er noget fedt, jeg skal fortælle jer. For jeg var selv helt op at køre over det i går, da jeg fandt det nemlig. Jeg har nemlig købt lyserøde skraldeposer, som dufter af blomster. Altså sådan, hvad er det her for noget? Det her, det får du kun i USA, seriøst. Men det er mit liv, og det føler jeg lige, at jeg vil dele med jer. At synes jeg bare var super fedt. Og så dufter de også godt. Altså sådan, det er jo for nice. Jeg ved godt, det er lidt random, men jeg synes det er meget fedt. Men jeg tænkte ind lige nu her, mens at jeg alligevel lige er blevet færdig med det her area indtil videre, så tænkte jeg lige, at jeg kunne lave mit lille H&M unboxing, som jeg også har fortalt jer, jeg havde. Fordi jeg har simpelthen bestilt så meget hjem fra H&M Home, vi tror, det er et løgn. Så jeg først fremmest købte den her vase her, som er sådan en glittervase. Jeg ved ikke, om man kan fornemme, at der sådan er noget glitter i. Den er så pæn og bare sådan meget enkel og fin også. Og så har jeg købt den her, som jeg føler, at rigtig mange mennesker har i deres hjem, men den er også rigtig flot og sådan enkel og fin. Altså, man kan både bruge den som en vase, så kan man også bruge det som sådan en dekorativ ting. Jeg har bestilt den her i, jeg ved ikke om det er en størrelse mere, eller det er to størrelser mere, men jeg vil bestille den i flere størrelser, så jeg sådan føler, at der kunne stå lidt flere sådan rundt omkring. Og så har jeg også bestilt det her lys her, som passer faktisk ret godt til mit outfit lige nu. Det er det her sådan sunflower lys, og jeg føler, det er smart, fordi når man har brændt det her lys ned, så kan man jo godt bruge det her som et glas, for det er sådan et glas-agtigt. Jeg har egentlig bare en masse her, som jeg tænker, at jeg skal få åbnet. Jeg er sådan i sygt godt humør inden for tiden, fordi jeg bare, jeg synes bare, det er mega sådan rart at være her over med Christian og hygge, og så elsker jeg at lave sådan noget indretning, sådan noget her. Jeg synes, det er så fedt. Jeg elsker sådan noget bolig-content. Ej, jeg har absolut to af den samme. Yes! Skide godt, Anna. To af den samme slags. Lad os prøve at tage det. Så I lige det. Okay, det er fordi, jeg bestiller lidt ting sådan til køkkenet også. Sådan lidt søde ting, skulle jeg sige. Det her er sådan en lille mega fin sådan kaffekop med sådan en underkop til. Det ligner sådan en kaffekop, du vil sådan få i Italien på en eller anden café. Og så vil du få en rigtig god latte i den. Og det er sådan den vibe, jeg godt lige kunne tænke mig lige nu. Og den her er selvfølgelig bestilt to styks af. Så kan mig og Christian rigtig sidde og få sådan en lille kop kaffe med dem her. Måske her i sofaen eller ude på altanen en dag. I må gerne skrive noget i kommentaren, hvis I kunne tænke jer at se, at jeg lavede en video, hvor jeg indrettede Christians altan også. Hvad er det her, jeg har købt her? Det er så mini-versionen af den her. Det er som om, at det her det er Alba, og det her det er mig. Love you. Lad os tage næste boks. Den her ting er så flot. Det er sådan samme mønster som selve den her glittervase her, så de matcher sådan sammen. Men det her er sådan en, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men sådan en vase, krukke, skål-agtig, som er bare
fucking smuk. Næste ting her, det tror jeg faktisk er min lille mælkekande til min kaffe. Så matcher den jo selvfølgelig til selve kaffekoppen her, hvilket er perfekt. Og så mangler jeg sindssygt meget mælkekande, fordi at Christian har sådan en kaffemaskine, hvor der ikke rigtig sådan kan komme mælk ud af det, eller hvad man siger. Så derfor synes jeg bare, det er mega smart at lige kunne have den her, og så bare lige kunne bruge sådan en mælkeskummer til lige sådan at skumme en til mælk op og sådan noget. Og nu når vi snakker om kaffe og flere kopper, så har jeg bestilt nogle flere kopper fra H&M, som jeg synes er røvflotte. Og det var faktisk sygt nede, fordi at jeg havde bestilt en pakke fra H&M, som åbenbart er blevet væk, hvor jeg havde bestilt to af dem her, og nogle andre skåle og nogle tallerkener og så videre, som simpelthen bare er blevet væk. Og de er sådan lidt udsolgt inde på den amerikanske side af H&M, men jeg ved ikke, om den er udsolgt på den danske side af H&M. Men i hvert fald så er de her mega fine sådan metalagtige kopper her, som bare har det her sådan meget simple prikkede mønster. Samme kop her har jeg faktisk også købt i en anden eller et andet slags mønster. Det er sådan lidt mere sådan noget marble-agtig print her, men det er sådan samme slags kop. Og jeg føler bare, at de var virkelig, virkelig pæne. Ikke nok med det. Så har jeg simpelthen også købt kopperne, eller sådan hvad man skal sige, som skåle. Og det er jo så her, at det nederen kommer, fordi jeg havde købt fire af de her skåle her i sådan det her print, som så ikke kan fås. Eller dem kunne jeg så ikke få, fordi der blev min pakke væk, og så var de udsolgt. Men nu har jeg fire af de her, de prikkede af dem, og så tænker jeg, at jeg kan bruge dem til sådan frugt for eksempel, eller bare sådan som sådan en lille sød morgenmadskål. Og så har jeg simpelthen også købt dem som tallerkener. Jeg har simpelthen også købt fire styks af hver her. Og der har jeg altså købt sådan, så jeg har 8 tallerkener i alt. Fordi Christian har bare lige nu sådan nogle tallerkener fra IKEA. Og nogle gange føler jeg bare, det er pænt at have nogle, der er sådan lidt pænere. Så der er fire styks af den her, der er sådan marble print. Og så har jeg selvfølgelig fire styks af den her, som er sådan med det prikkede mønster på. Og sidst men ikke mindst, så er der selvfølgelig lige en pakke her tilbage. Eller en boks tilbage her, jeg lige skal åbne. Det er nemlig den tredje og sidste af dem, jeg har bestilt. Så nu er der i hvert fald masser af de her fine sådan dekorationsting og sådan noget. Men jeg tænker faktisk nu her, at inden jeg lige kommer videre med at få ryddet op og dekoreret det sidste, eller hvad man sådan lige siger, så tænker jeg egentlig, at jeg vil køre en tur i Target, fordi vi har brug for at få nogle sådan opbevaringskasser, sådan nogle kurve og sådan lidt af hvert. Og så kan jeg jo også måske lige finde noget aftensmad eller sådan noget, jeg lige kunne lave til mig selv. Fordi Christian er lige ude nu her og spille pickleball med nogle venner. Det er sådan lidt det samme som paddle tennis-agtigt. Altså selvfølgelig, jeg er med i Target. Hello. Så for 7 søren er, skulle jeg til at sige. Det er varmt herinde, kan jeg fortælle jer. Der kom jeg på det, så kunne jeg også høre. De sidste par dage har det været sådan noget 37 grader, så det har været ulideligt at være udenfor. Og i dag er det sådan kun 25 grader, så det er sådan lidt bedre. Jeg har lige taget en lille Coca-Cola med mig nu her, så jeg kan få mig lidt sukker, skulle jeg til at sige. Og så tænker jeg egentlig bare nu her, at jeg vil køre en smut tur i Target. Jeg ved ikke, om det bare er mig, men jeg elsker personligt selv at være i nogle kæmpe store supermarkeder. Og så elsker jeg også at se sådan, hvad der er i de her supermarkeder her. Så derfor tænker jeg, det I falder lige. Så derfor tænker jeg, det er sjovt at blokke. Okay, men jeg er nogen, der gider fortælle mig, hvorfor Target har så cute kjole her til sommer. Den skal jeg fandme da have, den her. Det er helt sikkert iskaffe-øringen. Og de her mega cute ananas-øringen også. De her sommerfugle-øringer er fandme også pæne. Og det er de her godt nok også. Jeg ved ikke, det er sgu, men det er det, der ender med at blive. Det er øringen også simpelthen. Det er simpelthen, hver gang jeg kommer herind, så er jeg lige imponeret over, hvor fucking meget morgenmad de synes, har i den her butik. Hvad er det her for noget? Altså, hvorfor ikke bare have den almindelige kun? Men så alligevel, så ved jeg også godt, jeg elsker det. Jeg synes, det er fucking fedt. Jeg vil lige skimmel sige, at Targets home-afdeling, den kan altså noget. Virkelig mange fine ting herinde, sådan lidt forskellige møbler og sygt mange fake planter. Fed af det her seriøst lys med morgenmadsprodukter. Et Cheerios lys. Det ved jeg ikke, men jeg synes, det er super lækkert egentlig. Jeg har seriøst lige fået noget lavalamper, og jeg vil have den her med. Den er jo fucking sej. Den føler jeg passer godt ind. Jeg synes, det er de eneste kurve, jeg kan finde, der er pæne her. Så nu har jeg købt fire styks af dem, og så må vi håbe, de er gode til køkkenet. Den her pasta er så god, og det er den der også. Jeg skulle lige få noget aftensmad med noget pasta og tomat og mozzarella, som jeg har haft sygt at være at finde, fordi det er sådan en mærkelig indpakning her. Nu har jeg fandme endelig fundet mozzarella, og det skal sgu være. Jeg er kommet hjem til en rigtig glad hund her, som jeg kan se. Det var så dejligt. Og hun overfalder mig. Ja, jeg er blevet kommet hjem nu, det var jeg prøvede på at sige. Og det er faktisk sådan, at det er ret meget aften nu. Vi prøver at vise jer på altanen. Jeg tænker, at man godt kan fornemme, at solen er sådan lidt gået ned-agtigt nu. Men det er smukt. Så jeg ved ikke helt, om jeg egentlig fortsætter den her vlog her måske til i morgen. Og ellers tænker jeg lige, at jeg vil vise jer, hvad jeg havde købt i Target faktisk. Nu kan vi så godt lave en masse hauls, vi allerede er i gang jo. Så nu støtter jeg lige der. Jeg har nemlig hele to poser for tolke. Jeg har købt nogle praktiske ting, såsom stain removal, som jo er til at fjerne pletter på ens vasketøj, fordi vi har nogle pletter, der skal i. Så har jeg købt noget olie til den der lille oliedispenser. Og så købte jeg altså også sindssygt mange øreringe, som jeg tænker, at de kan vise jer, når jeg lige vender kameraet på et tidspunkt. Og så har jeg købt noget aftensmad, selvfølgelig, som jeg sagde, som jeg tænker, at jeg skal til at lave nu, fordi jeg er mega sulten seriøst. Og så har jeg købt nogle babygulerødder også. Og så har jeg købt sådan en her sollæb på mad. Fordi som jeg sagde lige før, så er det meget varmt her i Indiana. Noget andet solhalløjagtigt, som matcher mig i dag. Det er sådan en sol
Face Mist. Det følte jeg var lidt lækkert. Så har jeg købt en lille bamse til Alters. Og så købte jeg simpelthen også lige sådan nogle små Starbucks iskapper her, fordi det er jo altid lækkert, når det er sommer. Og så købte jeg også selvfølgelig min højt elskede lavalampe, som jeg er meget spændt på. Og ja, som jeg bare er ret excited over også. Jeg har så fundet, det er jo totalt 00 vibes all the way, det her. Så jeg skulle nok, så købte jeg også de her fake, jeg kan slet ikke snakke lige nu. De her fake blomster, som ligner de her små appelsiner på sig. Og det kan jeg bare godt lide. Og den her kjole, som jeg er meget impressed over. Altså, jeg føler, det her er noget, jeg har set på Pinterest og sådan noget, og den er fandme flot. Og så købte de her fire kurve, som jeg tænker, jeg skal putte over på den der reol der. Men jeg ved ikke helt, om jeg lige når at få gjort det i dag, eller om jeg gør det i morgen. Men altså, det ser vi på. Nu tænker jeg lige, at jeg skal lave mig noget mad, og det bliver noget mozzarella, tomat, pasta, og så ser vi, hvad der er, der skal ske. Hvad er det? Er det din nye giraf? Nej. Er den god? En sjov. Jeg elsker seriøst bare, når jeg kommer hjem med nyt legetøj. Jeg tænker lige, at jeg... Ej, fuck, det ser pænt ud om aftenen. Det her var også... Wow. Nå. Jeg tænker lidt til noget lys herover. Jeg glemte også lige, at jeg skulle vise jer de øreringe, jeg havde købt, for jeg synes, de er så pæne. Altså, jeg er virkelig impressed over, at de har så mange pæne ting i Target. Jeg har aldrig set deres smykker før. Jeg har sådan nogle søstjerneøreringe og sådan nogle sommerfugle. Og så dem her, jeg føler, er sådan lidt racing-agtige, fordi de har sådan lidt ternet flag-vibe. Så jeg føler, at jeg skal dem på til et løb. Og så selvfølgelig dem, der er med iskaffe. Det synes jeg var cute. Cheers! Ja, det er min cola nummer 2, og jeg er shameless. Jeg har prøvet at tænde på den her lavalampe, men der står, at den skal have sådan 2-3 timer, før den sådan begynder at virke. Så nu må vi se, hvad der sker. Og så er jeg i gang med at se Shrek, fordi det er jo bare min nye yndlingsfilm. Og nu tænkte jeg, at jeg vil have mig en lille snack. I går, så købte jeg virkelig mange is. Og så jeg, at de havde de der mochi-is. Jeg ved ikke, om I ved, hvad det er. De havde i hvert fald sygt mange forskellige slags, og ville gerne prøve nogle af dem. Så jeg købte en med både jordbær og mint og mango. Og så faktisk, jeg vil prøve det med mint, fordi jeg elsker mint-is. Indtil var den fine, faktisk. Det er blevet næste dag. Jeg har fået min kaffe, og jeg har set Formel 1, fordi det er søndag lige nu her i dag, når jeg filmer den her video. Så vi er nået et stykke hen på dagen igen nu her, men jeg er klar til ligesom at lave resten af lejligheden færdig. Det bliver nok ikke den sidste indretningsvideo i den her lejlighed her, fordi at der er mere, der skal gøres også. Men jeg tænker ikke bare, at vi kommer i gang og få hængt de sidste billeder op, som jeg har, og så lige få organiseret den her reol her, som jeg jo har købt de her små fine kurve til os. Færdig nu. Jeg er ikke sådan 100% tilfreds med sådan alt, der lige sådan er sket i køkkenet, fordi jeg føler bare sådan lidt, at det er sådan lidt halvfærdigt på en eller anden måde. Fordi jeg føler sådan lige nu, at stuen er perfekt. Altså udover, at der mangler et sofa-bord. Altså det, jeg mener, er bare, at jeg føler, at det her det ser mega cute ud og mega sådan hyg-agtigt ud. Sådan et sted, man godt vil være. Der skal bare lige et sofa-bord ind. Og så føler jeg også sådan herovre, sådan på selve tv-bordet, det er blevet ret godt. Der er sådan lige et lille puslespil hernede, som at jeg har givet Christian en julegave, som han gerne vil have rammet ind, tror jeg. Så derfor så ligger det bare der. Men jeg synes egentlig sådan, at alt det her er blevet meget
meget godt. Og jeg er lykkelig over den her lavalamp her. Og så er der egentlig bare sådan en lille LP-afspiller og nogle plader og sådan lidt af hvert her. Og så har vi også den her af selve staten Indiana. Så egentlig sådan, så er stuen blevet ret nice, synes jeg. Nu mangler der bare lige et bord, og så måske lige sådan de sidste små detaljer. Jeg er seriøst vild med mit citrontræ her, der er fake, jeg købt i Home Goods. Og så er der bare kommet en masse fine billeder op her i køkkenet også, hvilket jeg faktisk er ret vild med. Jeg synes, de her billeder er mega fine og passer godt ind i sådan et køkken. Og så er der også selve reolen her, som jeg bare føler, er blevet et stort rod, frem for at det sådan er blevet legit egentlig sådan pænt. Det kommer jeg nok til at lave lidt om, men i hvert fald så er der nogle kurve hernede, vi kan putte nogle ting i, og så er det bare sådan, jeg har bare sådan prøvet at sætte det op, sådan, så det ser lidt pænt ud, men jeg føler egentlig bare, at det ser mere rodet ud nu, så det kommer nok ikke til at se sådan her ud forever. Og ellers så har jeg bare lige gjort køkkenet lidt rent og ryddet det lidt op, så det er blevet fint at se på her engang, hvilket er altså dejligt jo. Jeg vil egentlig gerne lige have købt nogle blomster til den her vase her, for jeg føler, at den skal stå her med nogle flotte blomster i, men det har jeg ikke lige nået endnu. Og så herover har jeg også lige fået hængt et billede op her i køkkenet, som jeg egentlig bare synes passer godt til nu, hvor jeg også har den her lille solsikkeolie her, agtig sådan med solsikker på. Og ja, ellers så ser det hele egentlig bare sådan her ud lige nu. Der mangler jo også noget, der skal stå herover, og sådan det hele er egentlig bare sådan lidt tomt. Men i det mindste har vi fået lavet det her område herover virkelig fint, og det var også sådan det, jeg gik mest efter lige at få gjort lige nu her. Så nu tænker jeg egentlig bare lige at sætte mig ned her i sofaen, og så ved jeg egentlig rigtig mere, hvad jeg sådan, de kan gøre nu. Jeg vil jo egentlig gerne have købt nogle blomster til den der vase der, men jeg er lige blevet inviteret ud at spise af nogle venner, som der er herovre, så jeg tænker egentlig bare lige, at jeg vil tage ud og spise sammen med dem, og så må vi se, om jeg får købt nogle blomster på den ene eller anden måde på vejen hjem eller et eller andet. Men nu tænker jeg egentlig bare lige, at jeg vil gøre mig klar til, at jeg skal ud og spise med mine friends.